Hej. 234.990 kroner bliver startprisen på Toyotas Urban Cruiser. Lige før jul lavede jeg en video omkring Toyotas nye elbil Urban Cruiser. Se heroppe over, hvor jeg gennemgår de forskellige motorstørrelser og batterier. Nu er der kommet priser, og den starter med det lille batteri på 49 kWh. Der følger en rimelig simpel prisstruktur. For 15.000 kroner mere kan du få det store batteri på 61 kWh. Det vil sige, at prisen bliver afrundet 250.000. Hvis man ønsker firehjulstræk, skal man lægge 10.000 kroner oveni. Det vil sige 260.000. Disse priser drejer sig om det udstyrsniveau, der hedder Active, som er forholdsvis godt udstyret. Men hvis man gerne vil have det ekstra, kan man gå op i den udgave, der hedder Exclusive, hvor man blandt andet får glastag, større alufælge, dellederkabine, bedre lydanlæg, elsæder, 360 graders kamera og alle de her ting, som lige gør bilen lidt mere eksklusiv. Merprisen for denne udgave er 20.000, så vi kommer op i 270.000 for den tohjulstrukne og 280.000 for den firehjulstrukne. Så 280.000 er prisen, hvis du vælger alt til og vælger topudgaven. Den præcise max ladehastighed på disse modeller og den officielle rækkevidde er endnu ikke offentliggjort af Toyota. Men hvis vi kigger på dens klon, Suzuki e-Vitara, kan vi blive lidt klogere. De oplyser nemlig, at den med det lille batteri har en rækkevidde på omkring 300. Den med stort batteri med tohjulstræk har en rækkevidde på cirka 429 stykker. Og hvis du putter firehjulstræk på det store batteri, så falder rækkevidden til lige under 400 km. Så det er jo ikke prangende afstande, den nye Urban Cruiser præsterer. Selv er jeg bruger af en bil, som er blevet oplyst til at kunne køre. De er 460 km officiel rækkevidde, og i min dagligdag er det rigeligt. Så jeg tænker, til den helt almindelige herre fra Danmark, vil det store batteri være rigeligt. Hvor hurtigt lader den så? Det er svært lige at finde ud af. Der bliver kastet mange tal op, men det tyder ikke godt, fordi at den officielle 10-80 hastighed er blevet nævnt på 37 minutter. Og jeg har hørt en peak hastighed på 90 kW. Ikke imponerende her i 2025. Det er nok på ladehastigheden, jeg synes, den her nye bil skuffer lidt. Et lille batteri kan være med til, hvis det holder prisen nede. Ladehastighed. Ja, undskyld. Jeg ved ikke, hvad undskylden er for at gøre den lav. Andet, at det må være noget med, at det er dyrere rent produktionsmæssigt at få den til at lade hurtigere. Men hvis vi tager udgangspunkt i den med stor batteri og tohjulstræk, jamen så kan man få en nogenlunde veludstyret udgave til 250.000. Og det er en Toyota, så den kommer med det her 10 års serviceaktiveret garanti. Og her har Toyota en ret unikt plads på markedet inden for garanti. Så jeg tænker, at der er mange klassiske Toyota-købere, som kunne blive fristet af den her bil. Suzuki's e-Vitara er jo en en-til-en klon af den her bil. De har endnu ikke offentliggjort deres priser, og de bliver nødt til at være lavere end Toyota, hvis de skal have en chance for at kunne sælge deres bil. Så må ikke I snart ser dem, og så vil jeg lige lave en lille kort video som opdatering på den.
like og subscribe. Og giv meget gerne en kommentar hernede under. Tror I, at Toyota får succes med den her bil? Er prisen skarp nok i forhold til det produkt, man får? Vi ses derude på ladenetværket. Hej hej.